Tak fordi du vil være med. Hvad fik dig til at sige ja til at tage den vejledende læsetest? Det, der fik mig til at tage et test, da jeg har måske lidt ordblindhed. Jeg kan sagtens læse og forstå, men jeg har ofte tit problemer med endelserne, altså ERE eller ENDE, det er klassisk model, måske. Og nu kunne jeg godt tænke mig at vide, så tænker jeg, det koster jo ikke noget, jeg kan jo lige så godt hoppe på vognen og se, hvad det ender ud i. Ja. Hvordan var det så at tage testen? Jeg synes, det var rigtig fint at tage testen, og sad med det alene og fik en god vejledning, og det synes jeg var fint nok. Har du kunne bruge tilbagemeldingen til noget? Ja, det har jeg. Jeg laver nogle flere udfordringer, og jeg ligger også lige der, hvor jeg havde regnet med at lå, og jeg kan komme hen på VUC og få nogle gratis undervisningstimer i dansk, så jeg kan blive bedre til at stave. Ja. Har du taget kontakt til VUC? Nej, det har jeg ikke, men jeg vil overveje det og tænke over det, hvordan det kan passe ind i mit liv. Yes. Tak for samtalen. Velkommen.